Hold lige kameraet, mens jeg skyder. Og film også lige. Det bliver bare verdens bedste YouTube-video. Den kører. Nå, det gør den da også. Det så fedt ud. Der er 2 kejler i lån, du skal fylde med. Ja, det gør man ikke. Men nu vær med at filme min biler og filme mit spil. No! Så heller ikke provokere, der går fra dem. Så er det Michael. Close up helt ansigt. Det var ikke en strike, Michael. Jeg er lige ved at falde over Henriks kugler. Som man siger. Er der gået lidt polterappen video i det her? Det var dumt, Michael. Jeg fik den! Jeg fik den! Nå ja, der skal lige ind foran kamera, sådan der, og der er den der, det var dejligt. Vi er kun kvarter tilbage. Den fik du ikke lige, Jan. Det er fordi Martin siger, vi kun et kvarter tilbage, så siger jeg, vi skal lige have den her serie færdig, så kommer det bare på Henrik. Kan vi ikke nå sådan der?